coffee? Decaf. Hey, everybody. This is Rachel, another Lincoln High survivor. This is everybody. This is Chandler and Phoebe and Joey. And you remember my brother Ross? Sure. Hey. Hi. Hey, det er Panda. Amanda, har du hørt det? Hørt hvad? Han er flygtet. Steffen er flygtet. Amanda? Amanda, er du der? Er du okay? Undskyld, jeg sad lige for mig selv. Skal jeg komme over nu? Ja, jeg tror det går. Jeg skal lige hurtigt i bad, så kan du bare komme over bagefter. Okay, jeg skynder mig så meget jeg kan. Tak. Vi ses. Ja, vi ses. Det må du undskylde. Er det her nummer 13? Nej, det er lidt længere ned ad vejen. Det beklager jeg. Ja, god aften. Jeg glæder mig til at se dig igen. Har du savnet mig? Steffen. Amanda, ved du hvad for en dag det er i dag? Det er præcis 6 måneder siden, at du fik mig i spillet. Kunne du ikke forstå? Det jeg gjorde var en nødvendighed. Steffen, hvad du rørt? Nogen skulle jo sætte dig på plads, Amanda. Men jeg er villig til at tilgive dig. Alt jeg kræver er en undskyldning. Undskyld. Du mener det jo ikke. Amanda, sig det, så du mener det. Jamen, jeg mener det. Er du stadigvæk ikke færdig med det? Amanda, jeg bliver nødt til at sætte dig på plads igen. Det er for dit eget bedste. Det får du også godt se.